hvis du skulle værve en ny frivillig, hvad vil du så sige til mig? Jeg vil sige, at der er stor brug for din hjælp. Og du vil kunne slå søm i og skrue og alt sådan noget, som vi damer ikke altid er lige så gode til. Og så spørger jeg så, hvorfor jeg ud af det? Hvorfor skulle det være rart at komme i jeres politik? Ja, det er typisk. Altså, det er typisk for jeres aldersklasse at tænke på, hvad får jeg selv ud af det? Og der har du igen det der med, det er mig selv og mig selv og mig selv, der kommer i første række. Ej, nu spørger jeg, fordi jeg gerne vil have dig. Ja. Og fortælle om alle de gode ting. Altså, jeg tænker blandt andet det sociale fællesskab i rundt. Hvorfor skulle du være med i det, når ikke du får nogen løn for det? Og det er jo fuldstændig frivilligt og ulønnet alt sammen. Så du får ikke noget ud af det på den måde. Men du vil få en masse glæde ud af samværet, og det er sket, og der kommer mange ting ind, som man undrer sig meget over, og oplever og ser og tænker, hvad er det dog folk har købt, og hvorfor i alverden har de købt det, og hvad er det været brugt til? Og ja, der er mange morsomme oplevelser undervejs. Nej, du vil få et morsommere liv.